Godt, Christoffer. Skal du se, hvordan vi skal rense hår? Ja. Går hen til hesten her, og så går vi ned, tager det fat hernede ved siden. Og godt se, der er masser af ting her. Der skal vi fjerne sten og grus og det hele, ikke? Og så går vi ind her, og ser, om vi kan få det hele ud. Og så går vi det nedad. Ja. Sådan der. Så der ikke kommer grus og det hele i. Så bliver den rigtig fin nemlig. Og så børster vi lige en gang bagefter, ikke? Ja. Og fjerner det hele igen. Så. Sådan der. Og så op og stå igen. Og så ser man også, du kan bare gøre det på den samme også. Bare for at vise, om du kan det. Godt. Og så hovedet et lille smule væk, Christoffer. Så du kan få tæt på. Og nedad. Ja. Og så husk at børste nedad også, Christoffer. Godt. Sådan. Det er godt. Christoffer, du er på ridelejr her på Jonstrupgården. Ja. Hvordan har du fået den idé? Det er på grund af, at jeg er meget imponeret af Lisbeth Sejerskilde. Okay. Og så tænker jeg, det ville være rigtig godt at tage over, så jeg kunne lære noget mere. Ja. Så du kommer ikke her fra Lejre Kommune, vel? Nej, jeg kommer helt fra Rødovre. Fra Rødovre? Okay. Ja. Nu er det onsdag i dag, så du har været her faktisk i to hele dage, ikke også? Ja. Hvordan synes du, det har været? Det har været meget fint. Jeg synes, det har været rigtig godt. Ja. Hvor lang tid har du reddet? Jeg har reddet et år. Altså, jeg har reddet siden oktober sidste år. Okay. Ja. Du har ikke din egen hest, vel? Nej, jeg er part på en pony over på Glodrup Rideklub, der er ved Bette. Okay. Hun er 20 år gammel. Ja. Nu stod du jo ved en rigtig hest, efter min opfattelse, ja, i hvert fald. Ja. Er det den, du har reddet på, imens du har været her? Ja. Hvordan er det så at komme fra en pony og så op til en stor hest? Jeg er vant til det, på grund af, at jeg har reddet Glostrup og Rideklub. Der har jeg reddet skoleheste før, okay, så jeg er lidt vant til det. Ja. Så har du ridetimer inde i Glostrup hver uge? Ja. Hvordan fik du ideen til at begynde at ride? Altså, det starter med min store søster. Hun begyndte at ride, og så synes jeg, det så sjovt ud. Og så ville jeg bare gerne prøve. Ja. Og så meldte du dig så til Glostrup Rideklub? Ja. Ja. Det var på grund af, den lå tættest på, der, ja, hvor jeg boede. Ja. Er det så sådan, at du har planer om, at du gerne selv vil have en hest på et tidspunkt? Ja, jeg tror ikke, vi har råd. Okay. Nej. Men det kunne du godt tænke dig? Ja. Men man kan jo spare sammen til sådan en. Ja, men det er bare det om måneden, vi ikke har så meget. Ja, ja. Ja. Det kan godt blive dyrt. Mm. Ja. Så er din familie så sådan en ridefamilie? Så din søster også rider? Ja, min lillesøster rider også. Min mor har reddet, men det er 15 år siden, så hun så er begyndt, men hun har fået ondt i halebenet. Okay. Ja. Men hun fortsætter måske? Ja. Ja. Er det så dine planer, du vil tage ud og være med til nogle stævner og sådan noget? Ja. Ja. Har du været med til nogen? Jeg har været med til tre. Ja. Hvordan er det gået? Ikke særlig godt. Ikke særlig godt. Nej, kun til det første. Ja. Men der er jo også mulighed for at få lært en hel masse mere, ikke? Ja. Godt. Kan du fortælle os lidt om, hvad du har lavet her på ridelejren? Hvad startede I med den allerførste dag? Vi starter med at lære hinanden at kende og lave nogle aktiviteter sammen. Ja. Og så næste dag, så red vi så på skovtur og så ind i ridehuset. Og så i går gjorde vi så det samme, og så lavede vi også nogle aktiviteter. Ja. Det gjorde vi også i forgårs. Mm-hmm. Altså, der er jo flere ting forbundet med det at ride og, ja, og have med heste at gøre, mm-hmm, ikke? De skal jo passes også. Hvordan har du det med det? Det synes jeg er fint. Ja. Du kan godt lide også at strile, og, ja, og nu har vi lige set, hvordan du rensede hår på hesten. Det hører simpelthen med, ikke? Ja. Ja. Og det er du også indstillet på. Mm. Gør I også det i den rideklub, hvor, ja, du rider? Så der starter I også med hårrensning og, ja, strilning og sådan noget. Ja. Hvorfor er det vigtigt at få renset hårene? Det er så hesten. Det er hesten. Hvis den har noget i hårene, så kan den blive halvbrunnet. Der kan sidde sten fast ind under hårene. Mm. Så
Så det er meget vigtigt at få lært det. Ja. Katrine, du er på ridelejr her på Jonstrupgården. Hvordan kan det være, at du har meldt dig til det? Fordi at jeg havde lyst til at være mere sammen med hestene, og en gang om ugen, og så havde vi bare ferie, og ja. Ja. Så du siger, at du har lyst til at være noget mere sammen med hestene. Plejer du at ride? Ja, jeg rider hver lørdag kl. 9. Okay. Hvordan har du fået lyst til at ride? Det har jeg egentlig altid haft lyst til. Men helt fra du var baby? Nej. Nej. Helt fra jeg vidste, det fandtes. Ja. Men, er der nogen i din familie, der også rider? Nej. Min far har gået 1 år som lille. Men okay. Men du fik lyst til det helt af dig selv? Ja. Ja. Hvor lang tid har du reddet? Det er anden sæson, jeg rider. Okay. Og har du reddet her på Jonstrupgården hele tiden? Ja. Hvad laver I sådan til de der ridetimer, som du er med til om lørdagen? Du kan måske starte med at fortælle, hvad er det allerførste, du gør, når du kommer herud og har fået dit ridetøj på og hjelmen og det hele? Eller? Jeg siger hej til hesten, og så går jeg i gang med at strile og ordne hende. Ja. Og hvorfor skal man strile en hest? Fordi at hvis man nu ikke striler her, og man skal sæde på, så kan den jo få gnavesår. Mm. Og så kan man ikke ride, fordi at så har den gnavesår, og så må den ikke rides. Mm. Og så kan den også få noget gjordsår, hvis man ikke striler hernede. Så det er faktisk en slags rengøring af hesten, kan man sige? Ja. Ja. Nu har du lige været i gang med at flette manen. Hvorfor gør du det? Fordi det synes jeg er sødt. Okay. Men det er ikke noget, der er nødvendigt, vel? Nej, men det, vi skal have strilekonkurrence, så. Så indgår det måske i konkurrencen, ja. At den ser pæn ud? Mm-hmm. Ja. Har du været med i nogle ridestævner? Nej, men jeg skal til et her den 28. oktober. Hvad er det så for et? Det er et holdstævne, hvor jeg skal ride sammen med et hold. Hvordan foregår det? Har du øvet det? Nej, vi øver os ikke. Vi får bare at vide, hvad vi skal gøre, og så skal vi gøre det der. Ja. Der øver vi os ikke sådan rigtigt. Nej. Jamen, jeg ved, at der er noget, der hedder ridemærker. Har du taget sådan nogen? Nej, men jeg er i gang med et. Okay. Hvad går det ud på? Der skal vi lære hestens kropsdele, og vi skal lære at trække ordentligt med dem. Og ja, hvordan de ser ud, når de er sure og glade og lytter. Ja, så I får lært hestens adfærd at kende? Mm. Ja. Hvad synes du om det? Det kan godt blive lidt kedeligt en gang imellem. Mm. Men du tager det alligevel? Ja, fordi det er jo vigtigt at vide, hvordan hesten har det. Ja. Men hvorfor er du taget på ridelejr? Jamen, det var egentlig fordi, at jeg har været sådan lidt, at eller jeg har gået til ridning, ikke? Og så har jeg tænkt sådan lidt, at i sommer, der kunne jeg ikke komme på ridelejr, så tænkte jeg, er der så ikke også en i en anden ferie? Så fandt jeg ud af, at der var en i efterårsferien, og så tænkte jeg, at den ville jeg godt på. Også når Katrine skulle det. Hvor lang tid har du reddet? Jeg har reddet lidt mere end 2 sæsoner. Okay. Eller det er min anden sæson, og så lidt mere. Hvordan har du fået ideen til, at du skulle ride? Det var fordi, at jeg en af mine veninder havde en halvpart med en hest. Og så var jeg nede og sige hej til den, og den var bare rigtig sød. Og så kan jeg godt lide heste, og så tænkte jeg, så ville jeg godt begynde. Ja, nu har du så reddet i lidt mere end 2 sæsoner, som du siger. Ja. Så det vil sige, at din interesse den holder sig faktisk meget godt. Ja. Hvad kan du bedst lide? Jeg kan nok bedst lide at være inde i ridehuset og ride, eller op på springbanen. Mm. Har du taget nogle af ridemærkerne? Nej, det har jeg ikke, men jeg skal nok gøre det til foråret. Ja. Og det, du er i gang med nu, det er den bagerste del af hesten. Ja. Hvorfor gør du det? Fordi at det er vigtigt, at hesten ikke, eller hestens hale ikke klistrer helt sammen. Altså, der er nogle steder her, hvor at,
hvor der er jord indimellem og klister helt sammen. Og så er det vigtigt, at man børster den en gang imellem. Og også når man skal til stævne og sådan noget, så ser det flot ud. Men man skal huske, at man skal stå ikke helt bag ved hesten. Man skal stå ude ved siden af hesten, og så må man tage halen herover. Det er da besværligt. Var det ikke nemmere at stå lige bagved? Jo, men så kan man risikere, at hesten sparker, og det kan være farligt. Er det ikke træls at skulle stå der og gøre en hest ren og alt det der? Nej, jeg kan faktisk meget godt lide det. Ja. Hvor tit er du herude på Jonstrupgården? Jeg er her en gang om ugen, når jeg skal til ridning, og så er vi her, så sørger vi for at være her, så vi kan strile hesten et lang tid og sådan. Så du kan faktisk godt lide at strile og ja, gøre hesten klar? Ja, jeg kan klar. Godt lide at nusse ved hesten. Ja. Men du er her ikke i ugens løb og hjælper til med noget? Nej, det er jeg ikke. Men det har været rigtig sjovt her på ridelejr, og nu være her i 3-4 dage. Ja. Hvor lang tid var lejren? Er den hele ugen? Den var kun til her i sen eftermiddag. Men så har du jo så også et indtryk af, hvordan det har været at være på ridelejr. Ja. Hvad har du synes om det? Jeg har synes, det har været rigtig sjovt, og jeg har også lært nogle andre mennesker at kende. Og også fra andre rideskoler. Vi har også lavet meget hele tiden. Og, ja. Men I kan jo ikke ride om aftenen, for eksempel. Hvad laver I så? Nej, men så finder vi på ting, for eksempel, vi har pudset sadler, og vi har lavet nogle sjove ting inde i ridhuset. Rundbold og sådan. Og så har vi, ja. Men så sover I herude også? Ja. Hvor det sover I? Det gør vi i rytterstuen, og så er der et soverum bag ved rytterstuen. Hvad synes du om det? Det er jo lidt svært at sove så mange sammen, når man sover forskelligt og sådan noget, ikke? Men jeg synes, det har været fint, og ja. Jakob, du er lærer her på Jonstrupgårdens lejr. Ja. Hvordan planlægger man sådan en lejr? Jamen, vi er jo nogle stykker til at planlægge den her lejr, og så der er nogen, der står for underholdning, og jeg står for undervisningen. Og så er der Susanne, som laver mad til børnene, og som passer godt på dem alle sammen herude, ikke? Hvor mange børn har I? Vi har 16 børn den her gang. Ja. Og hvor mange voksne er der? Hvor mange har vi? 4-5 voksne, ikke? Er der omkring børnene, så, ja. Så der bliver taget godt hånd om dem? Det må man sige, der gør, ja. Hvad er det? Noget af det er jo undervisning, og noget andet er jo hygge, ikke også? Jo, lige præcis. Og du står vel sådan, hvad skal man sige, for den faglige del af det? For undervisningen, ikke? Og lære dem den korrekte opstilling på hesten, og hvordan man samler tøjlerne op, hvordan man sidder med benene, og sådan, så de holder sig fast, hvis... Ja, det er faktisk det. Ja. Og så rider vi en lille smule i skoven også, og hygger. Ja. Ja. Der er jo også et dejligt stort ridehus her på Jonstrupgården. Det er der i hvert fald. Bruger I det også? Det gør vi i hvert fald. Det er der, vi har undervisningen for det meste af dagen. Ja. Og det har I vel næsten også haft behov for i år, ikke? Det må man sige. Der har været et lille smule regnvejr, men så er det godt, man har et stort ridehus, man kan gå ind i, ikke? Ja. Der er jo mange rent faglige, praktiske ting, man skal lære omkring hestene. Det er der nemlig. Og jeg kunne forestille mig, at de piger, der, eller de børn, der er her, ja. Fordi der er jo også en dreng, ja. At de har mange forskellige niveauer. Altså. Det har de i hvert fald. Der er helt fra begynderniveauer til folk, der har reddet, eller til børn, der har reddet i et halvt år, og til nogen, som har reddet i 5-6 år. Ikke? Hvordan klarer du det? Jamen, så må man jo tage den individuelle barn, og så må man undervise så godt, man nu kan på det plan. Ikke? Ja. Hvordan synes du, børnene er motiveret for at være her? Rigtig meget. De er rigtig glade for at være her. Det er jo igen, når man er... Nu er jeg selv hestedreng, og når man har den interesse, så hvis bare man har heste omkring sig, så er man jo helt topmotiveret hver dag for at stå tidligt op og komme ud og tage hesten, ikke? Og komme ud og lave noget og lære noget nyt hver dag. Så
Det var også en af pigerne, som fortalte, at hun kom tidligt, når hun skulle have ridetime, så hun kunne være sammen med hestene. Lige præcis. Er det sådan et kendetegn? Det er et kendetegn. Det gør mange af mine elever, som jeg også har til hverdag herude, kommer også rigtig tidligt. Gerne en time før, for at kan nusle lidt om hesten, inden de skal ud og have undervisning. Ikke? Så det er hele den der sammenkøb med hestene, som gør dem glade. Nu siger du, at du plejer at komme. Er du fast ridelærer herude? Ja, det er jeg. Ja. Okay. Ja. Hvor lang tid har du selv reddet? Jamen, jeg har reddet, siden jeg var 5 år gammel selv. Så det er alligevel blevet til 25 år nu, ikke, kan man sige. Så ja. Du er en erfaren rytter. Det må man sige, ja. Hvordan har du det med at undervise og give den der interesse fra dig? Jamen, jeg synes, det er dejligt. Jeg synes, det er rigtig skønt at komme ud, og børnene er simpelthen så motiveret herude. Og det er skønt at se, hvordan de rykker sig fra gang til gang også. At de bliver bedre og bedre, og de lærer noget nyt. Og ja, det er rigtig godt. Ja. Helt sikkert. Jeg hedder Stephanie. Jeg bor i Viby, og jeg rider på en hest, der hedder Hamlet. Hej, jeg hedder Mathilde. Jeg bor også i Viby, og jeg rider på en hest, der hedder Rob Roy. Hej, jeg hedder Mathilde. Jeg bor i Rødovre, og jeg rider på en hest, der hedder Tamara, som der er min egen. Og nu er I herinde i sovesalen, kan man vel kalde det. Det vil jeg i hvert fald have kaldt det. Det er jo ikke her, I er det meste af tiden. Nej. Men, når I nu er færdige med dagens ridearrangement, hvordan får I så tiden til at gå? Altså, vi nu slapper af om aftenen, der laver vi forskellige aftenarrangementer. Mm. Spiller rundbold. Hvad laver I stille? Sådan, vi spiller rundbold, og vi har pusset sadler, hovedtøj og talentshow og sådan en masse forskellige ting. Ja, så det er ikke kun sjovt, det er også med at gøre jeres hestes udstyr i orden? Ja. Ja. Okay. Det er det. Ja, ja. Mathilde, hvad synes du om at være her om aftenen? Hvem er dem? Det er hyggeligt og har sjov. Ja. Nu er der 16 deltagere på ridelejren her. Er der nogen af dem, som du ikke kendte i forvejen? Der er rigtig mange. De eneste to, jeg faktisk rigtig kendte, det var de her to. Okay. Så har det været godt at få lært nogle nye at kende? Ja. Og så den anden, Mathilde. Ja. Hvad synes du om at være her om aftenen, når I ikke sådan skal ride? Det synes jeg er rigtig hyggeligt. Også altså, fordi, at der er så mange nye venner, man kan være sammen med, og man kan snakke med. Og det er rigtig hyggeligt og dejligt at være sammen med sine venner. Men du kommer jo ikke her fra Lejre Kommune, vel? Nej. Det gør jeg ikke. Men du rider på din egen hest? Ja. Hvordan kan det lade sig gøre? Altså, vi startede med at have heste sådan langt væk herfra. Og min storesøster, hun skulle have undervisning heroppe. Så derfor flyttede vi herop med hestene. Og det er rigtig langt, men man vender sig til det, og det er alt det værd. Hvordan kommer du herud, så, hvis du bor i Rødovre? Min mor, hun kører os herud, og så, ja. Nu siger du os? Ja, min storesøster og mig, og så nogle gange hendes veninder, som der også rider heroppe. Okay. Hvor tit er I herude? Altså, jeg tænker på, Mathilde, hvor tit er du herude med at ride med din egen hest? Altså, det er sådan forskelligt, men i hvert fald fast 3 gange om ugen. Og min storesøster, hun er herude sådan resten af dagene. Så du bruger rigtig meget tid på ridning? Ja, det gør jeg faktisk. Og det er hele familien også faktisk, der gør det? Min mor har også sin egen hest, så hun rider også heroppe. Mm-hmm. Har du været med til nogle stævner? Ja, det har jeg. Hvordan er det gået? Altså, alle de stævner, jeg har reddet på Tamara, dem har jeg vundet. Okay. Så. Det er en god hest og en god rytter. Ja, ja, det er det. Og så den anden, Mathilde. Du kommer fra Viby. Ja. Så der er jo ikke så langt. Nej. Hvor tit er du herude? Jeg har part på en hest, så jeg er herude 1 gang om ugen. 1 gang om ugen? Ja. Det kan man godt klare det med, når man er part på en hest? Ja. Okay. Ja. Hvem er det, du deler hesten med? En, der hedder Martha og Kate. Kate og så. Okay, så der er flere om den simpelthen. Ja. Ja. Og så Stephanie. Ja, jeg er part på en hest, eller pony, ja. Som jeg har ude sådan 5-6 gange om ugen. Okay.
Så hvad er dit arbejde? Du rider vel ikke 6 gange om ugen? Nej. Hvad gør du så, når du kommer herud? Jamen altså, det er forskelligt. Nogle gange så rider jeg, nogle gange så kommer bare ud og så hygger med ham, eller bare striner ham og sådan. Hvordan kommer du herud? Min mor, eller far, eller min storebror, eller så, eller Flextrafik kører mig derud. Okay, så du har god hjælp fra familien også? Ja. Der er for lang tid, du kan cykle, ikke? Nej, jeg kan godt cykle, men der er nogle steder, hvor der ikke er cykelstier, der vil min mor ikke have, at jeg cykler. Nej. Hvordan har du fået interessen for at ride, Stefan? Altså, det startede, da jeg var 5 år, hvor min mor sagde, at jeg skulle prøve at sidde på en hest, og så er jeg bare fortsat lige siden. Så du er simpelthen bare næsten blevet opdraget til, at det er godt at ride? Ja, det er også sjovt. Har du planer om, at du skal have din egen hest? Ja, det vil jeg gerne. Okay. Hvordan kan du skaffe penge til den? Altså, jeg har sådan en lille bank derhjemme, hvor hver gang jeg får lompenge, så halvdelen af det går til der, sådan, så jeg får sparet op. Okay. Hvor lang tid er der til, du tror, du kan få en hest? Det ved jeg ikke. Har du fornemmelse af, hvor meget det koster at købe en hest? Ja, det kan koste. Jeg har set på nogle heste, der er sådan nogle 30.000 eller sådan noget op efter, som jeg har kigget på. Ja, det er mange penge. Ja. Ja. Men du sparer, det er godt. Ja. Og Mathilde, du har jo heller ikke din egen hest endnu i hvert fald. Nej, er det ikke noget, du har planer om? Ja, jeg vil gerne have min egen hest. Mm. Hvor længe har du reddet? Det startede, da jeg var 5 år også, så jeg reddede i lige knap 5 år. Okay. Er der nogen i din familie, der også rider? Ja, min mor, hun rider, og ja. Så er det så sådan, når du har ridetime her, så er din mor med også og har ridetime? Ja, hun rider bare på sin egen hest. Okay, så hun har sin egen? Ja. Kan du ikke være halvpart i den? Nej, fordi den er ikke helt den hest, den er meget vild. Okay. Og den er næsten lige kommet hertil, så den har ikke helt vendt sig til stedet. Den skal lige opdrages lidt først, inden du kan sætte løs på den. Ja. Ja. Tror du, du vil blive ved med at ride, Mathilde? Ja. Mm. Har du planer om sådan måske at komme på højt plan? Ja. Mm. Mathilde, hvad kan du bedst lide at lave her om aftenen? Altså, jeg kan bedst lide strigeleg. Det er en rigtig sjov ting, man kan lave, og det laver man for det meste på ridelejre. Hvad betyder det med strilelej? Det er sådan noget, hvor at, man bruger 10 striler eller mere. Det skal bare være lige tal. Og så putter man 5 i hver ende, og så deler man hold op. Og så bruger man også træktov til hælde. Der er 3 på hver side. Og så er der også en ring om strilerne. Og så er det, at man det andet hold, de skal prøve at tage de andre striler og lægge det over til deres egen. Okay. Og det er rigtig sjovt, også fordi så er man også alle sammen med sine venner og sådan. Er det en konkurrence, så man skal tælle, hvor mange man har taget af modpartens? Ja, man kan godt kalde det for en konkurrence. Ja. Godt. Og den anden, Mathilde, hvad synes du er sjovt? Jeg synes, det er sjovt at lave konkurrencer. Ja. Hvad er det for nogle konkurrencer, du synes er sjove? Jeg synes, det er sjovt at lave sådan nogle strilekonkurrencer, ja. Og stævner, og sådan nogle konkurrencer, noget den stil med heste. Jamen, nu tænker vi på om aftenen. De ting, der sker om aftenen. Rundbold, sådan en konkurrence, ja. Og kapløb. Kapløb, ja. Gør I det inde i ridehuset så? Ja. Ja, okay. Godt. Og så Stephanie. Hvad synes du? Talentshow. Hvor det er, man sådan deler op, hvad man så vil være sammen med sine venner. Og så kan det være, at man danser til noget musik, eller laver et skuespil, eller laver en sang med dans. Og man kan lave lige, hvad man vil. Og så opviser man det for de andre. Og så stemmer man så om vinderen. Ja, okay, så det er en slags rideleje-X-faktor. Ja, der er også alle mulige ting, man kan lave af for eksempel kunstner, hvis nu man kan lave salto eller hvad nu end er. Mm. Susanne Sejerskilde, en af de aktiviteter, som vi har her på Jonstrupgården, det er ridelejer. Og det foregår jo ofte om sommeren, men her i efterårsferien har jeg også en ridelejer. Hvad er ideen med at
at lave de her ridelejre? Ja, det er jo at give børnene en god oplevelse, et ferieophold, hvor at de lærer noget og ligesom bliver bedre inden for deres idræt, og så absolut også, at de har det rigtig sjovt, og så det bliver en ferie, hvor der både er det ene og det andet. Er det kun børn her fra Lejre Kommune, som kommer på jeres ridelejre? Nej, de kommer fra hele Danmark, og vi har omkring 100 overnatninger om året her. Og hvad hedder det, efterårsferien, det er bare en lille ridelejr. Ellers så kører vi jo også private kurser med privatrytter, og det er sådan delt op på lidt forskellige måder. Vi har kørt det i 35 år og har bygget faciliteter jo, så det er godkendt af diverse myndigheder til at må køre ridelejre. Men det er rigtig sjovt at arbejde med, fordi børnene er jo glade, når de kommer og skal bruge deres fritid herude og være på ferie. Så vi er fire voksne, når vi kører ridelejren, der selvfølgelig har dem på skidt, men det er... Ja, det er fra tidlig morgen til sen aften, når du har ansvar for så mange børn. Hvad er din egen rolle her på ridelejren? Her på ridelejren går jeg ind og laver maden til dem, fordi det er sværest at ligesom få nogen til at lave den del. Og normalt står jeg ude og har privatundervisning, så synes jeg egentlig også, det er hyggeligt at komme lidt ind i mit hus og stå derinde og lave mad. Så det er lidt en alternativ aktivitet for dig, når der er ridelejre. Ja, det er det. Ja. Hvordan har børnene det? Er de glade for at være her sådan alle sammen? Ja, det er de. Altså, det er jo deres ferie, og mange af dem har været med til at spare op selv til at kan komme på ferien. Og det er jo rigtig sjovt at arbejde med børn i deres fritid, der er glade og fuld af liv og er med på det hele, når vi arrangerer. De rider, altså de står op klokken 7 om morgenen, og så har de nogle morgenjobs, som vi hjælpes ad med, og så kommer de ind bagefter og får morgenmad, og så bliver de delt op i forskellige hold, hvor de rider om formiddagen inden at få undervisning, og om eftermiddagen rider de i skoven og hygger sig ude i terrænet. Så har vi aktiviteter hver aften, og det er forskelligt. Om sommeren er vi jo ude og laver aktiviteterne. Her om vinteren er vi inde i ridehallen, og der er forskellige talentshow og skattejagter, og de synger, vi laver alt muligt, hvad de har lyst til om aftenen. Så der er aktiviteter hele dagen, så man kan altså ikke rigtig kalde det for en rideferie, men mere en ridelejr. Ja. Hvordan har børnene det med det? Jamen altså, de jo, der skal bare arrangeres noget hele tiden, så er de med på den, ikke? Og der skal også være aktiviteter hele tiden, fordi ellers så går de rundt måske og begynder at kede sig. Så det er bare med at have et program og fuld fart på hele tiden, så er børnene glade, og så sover de godt op til aften. Ja, så det er jo et arbejde for dig, men der er jo også noget fornøjelse med i det, ikke? Jo, det er der. Det er hyggeligt. Altså, vi glæder os rigtig meget hver sommer, når vi skal i gang med ridelejren. Men vi glæder os også til, når den er færdig. Det er sådan en periode, som har kørt igennem 35 år, og det er rigtig hyggeligt.